Hvad er det? Det er et tårn. Et tårn? Ja. Hvem har lavet det? Far og mig. Okay. Og hvad skal man så gøre med det nu? Så skal du vælte det? Ja. Må vi se, det blev væltet. Det er stabilt, hva'? Så må vi bygge det igen, ja. Ja. Så må vi tage, så vil vi så bagefter, så vi går bagefter. Er det et tårn med dyr i? Ja. Zoologisk havetårn? Ja. Du vil ikke tage et billede, film af babyen i maven? Sofia, hvem er der derinde? Hvem er det? Baby. Er det din lillebror? Og den glade mor. Han skal hedde Ash, tror vi nok. Skal du sige hej til ham? Hej. Mika, du kan tage billede. Ja, nu filmer jeg mor. Har du også en stor mave, Sofia? Ja. Hvad er der inde i din mave? Min lillebror også. Er der også en lillebror inde i din mave? Hej. Hej. Må jeg høre, om der er en lillebror i din mave? Må jeg mærke? Ja. Hvad skal du på søndag, Sofia? Det er Gymnasium igen? Så må lige tage den der, mor.